I denne video vil vi snakke om tsunamier og omkring vores forsøg om tsunamier. Tsunamier opstår ved, at et jordskælv langs destruktive pladegrænser på havbunden sætter vandmasserne i bevægelse, eller at et jordskred over eller under vandoverfladen udløser bølgen. Der hvor havbundens niveau ændres, f.eks. ved en forkastning, flyttes alt vandet ovenover. Over dybt vand kan en tsunami bevæge sig med op til 950 km/t. Bølgelængden er lang her, men til gengæld er bølgen ikke særlig høj. Det er først når når bølgen nærmer sig land og havdybden formindskes, at bølgen vokser i højde. Der dannes en bølgedal foran bølgen, og det gør, at vandet vil trække sig tilbage, samtidig med at vandmassen bagved maser sig frem og danner en tsunami. Tsunamien kan strømme 1-2 km over terræn og ødelægger alt på sin vej. Nu vil vi snakke lidt om vores forsøg. På det her billede kan man se opstillingen, hvor den aflange metalbakke ligesom fungerer som et ocean eller et hav. Og jordskælvet, som er årsagen til den her tsunami, udgøres af HC, som vipper et hvidt stykke flamingo ned i vandet, som så skaber en bølge. Det fungerer lidt ligesom en kontinentalblad, der bliver skubbet opad. Inden forsøget så var hypotesen på baggrund af vores teori om hastigheder på forskellige dybder, at bølgerne vil bevæge sig hurtigere på de dybe vandhøjder. Her kan man se et diagram over resultaterne fra vores forsøg. Da vanddybden var 2 cm, skyllede bølgen afsted med en fart på ca. 74 cm i sekundet, mens bølgen havde farten ca. 88 cm i sekundet ved vanddybden 3 cm. Da vandet var 4 cm dybt, var farten på bølgen knap 1 meter i sekundet, mens bølgen lige var 2 cm kortere i sekundet ved havdybden 5 cm. Det kan ses her. I dette diagram har vi så beregnet nogle værdier vedrørende en tsunamis hastighed på forskellige vanddybder. Det blev gjort ved hjælp af dette formel, som vi ser her. H står for hastigheden, G for tyngde, accelerationen og D for havdybden. Af grafen kan man aflæse, at bølgen cirka har en fart på 35 km/t, når havdybden er 10 meter, mens den har en fart på cirka 80 km/t på 50 meter dybt vand. Altså her. Bliver dybden 4 gange så stor, altså 200 meter, har bølgen en fart på 160 km/t cirka. Og hvis vandet er 6 km dybt herovre, så har bølgen en fart på hele 873 km/t. Der er ikke 100% overensstemmelse mellem disse to diagrammer. Hvis der skulle have været det, skulle bølgen med vanddybden 5 cm have været hurtigere end bølgen med vanddybden 4 cm. I begge diagrammer havde der så været en fin sammenhæng, nemlig at bølgen ville have større fart, hvis dybden også var større. Det ville kunne ses i diagrammet ved, at søjlen længst til højre på forsøgets diagram havde været den højeste. Altså den her. Grunden til, at der er så meget større forskel i søjlerne i et blå diagram, er, at der også er meget større forskel i havdybden. I forsøget var forskellen i vanddybderne som bekendt kun 1 cm, mens forskellens størrelse både er meget varierende, men også meget større i de beregnede værdier. Resultaterne stemmer ikke helt overens med hypotesen, fordi bølgen ved 5 cm var langsommere end bølgen ved 4 cm. Det skyldes de fejlkilder og måleusikkerheder, som der var i forsøget. For det første er der en usikkerhed i tidstagningen på cirka 1 sekund. Det vil sige, at vores tidstagning ikke har været helt præcis, hvilket påvirker vores resultater i form af farten. Derudover var alle bølgerne ikke lige store og hurtige, fordi vi ikke var præcise nok med at give alle bølgerne den samme fart. Det giver naturligvis udsving i resultaterne, når man ikke tillægger samtlige bølger den samme kraft. På fladt terræn kan en tsunami komme helt op til 2 km ind på land.
Hvis man skal løbe fra en tsunami, skal man altså kunne holde sin fart i 2 km, og oven i det kommer tsunamien med en fart på 35 km i timen. Vi antager, at man højst kan løbe ca. 20 km i timen, når farten skal holdes over en afstand på 2 km. Når farten på tsunamien er 35 km i timen, vil den dermed hurtigt indhente og oversvømme en. Afhængig af ens forspring kan man måske nå i sikkerhed.